machen Sie noch mit? Ja, wir fragen mal. Ja! Aber sieht man, wenn du war das mit vorne, der Hut oder die Frau? Weil ich Pegel tue. Ja, okay. Nein, Nei! Ja, det skal gå. Fanns av Fredrik! Sima nu! Fanns av Fredrik, kom. Overlegg han! Bus! Fuck. Den ramler den. Den er det sikkert film. Film. Den ramler den. Film. Tror du ramte et eller andet, ja? Piss. Fredrik han ramte et eller andet, drenge. Gør bare lige hurtigt sådan her. Det er sådan en lys rum, mand. Hvor er den? Han ramte af tæren! Ja. Jeg vil gerne lave flere videoer med Freja, og så er det ikke et link i bioen. Hvad er hans kanal hedder, og hvad han hedder for? Og så kan I bare skrive, hvis I gerne vil spille med os i Fortnite. Ja. Altså, I kan være søde. I kan være velkommen. Hørgi, I kan være velkommen til at bælge sammen med GMG 2. I begge to er Fortnite. Og det kan I være. Ja. Hvad så? Hvad så? Jeg er klar. Ja, men jeg kunne godt nå at finde det. Det er runde nummer 2. Kom så. Hvem starter? Gør. Ja, giv mig gang. Ja! Overlægger i første runde. Han tager ikke første runde. Jo, jeg gør. Jeg tager nummer 2. Ja, Frederik. Godt gået. Gud, du kan pisse for Frederik. Nej. Min 20. Markeres. Giv alt. Skal han ikke ud af det? Nej! Ned under. Jo. For Magias. Tredje runde. En silmer på mave. Tredje og sidste runde. Ja. Let's go. Jeg rammer. Okay. Det er den her bold, vi biller med. En tre sej. Det er Titanic, vi biller med. Jeg gav mig to gode venner. Hvad giver os? Jeg har filmet det. YouTube, det klipper vi bare. Ja. Vi gemmer bare til her. Så. No. Peace. Google er længe, men jeg kunne give lampe, for jeg kan filme det. Kom. Hvad siger du? Åh, gad i huset, så tager jeg. Hvad må du lave den? Sådan. Som I kan se, så skal... Kommentarerne, hvem der vandt. Jeg vil sige, jeg vandt. Ja, I kan gøre det på short video. Skal læse alle jeres kommentarer. Lav rundt. Hælder boks, hvis I kan vide det. Hælder udskyder af. Eller rammer kommer. Og så rammer han noget. Overlægger. Og rammer overlægger. Og så rammer han noget. Genau. Og så rammer han overlægger. Hvad for? Skal jeg ikke slå?
Vi ses herfra. Hopper I noget video? Ja, ses I næste video. Peace. Hej hej.